Her er en lille video omkring, hvordan I skal bruge ordnet.dk. Ordnet, det er et opslagsværk, en ordbog over danske ord. Der er flere forskellige valgmuligheder, når I har gået ind på ordnet.dk, og den I skal vælge, det er den, der hedder den danske ordbog. Klikker I her, og så kommer I ind, og der er så et søgefelt her, hvor I kan skrive det ord, som I har brug for at finde ud af, hvordan man staver. Jeg skriver for eksempel linje her, og så går jeg over og trykker søg. Herinde ser man så, at den er stadig anderledes, end jeg havde stavet den, L-I-N-J-E, men at der så også er en uofficiel stavning af det, linje med I, som jeg stavede den på, som er meget almindelig. Vi kan se, at det er et substantiv, et navneord, og at det er fælleskøn, det vil sige, at det hedder en linje. Hvis det havde været intet køn, så havde det siddet et. Hernede kan vi se de forskellige bøjninger. Bestemt bøjning, linjen, så hedder det flere linjer, og alle linjerne, det er endelserne, vi kan se her. Det udtales, den er her, og der er også en mulighed for at høre udtalen ved at klikke på højttaleren. Vi kan se, at det egentlig er et tysk ord. Så hernede under, der kan vi se nogle betydninger. Vi kan se, at det betyder, det er forklaret, hvad det betyder. Her er et synonym, en streg, hvis der er nogle ord, som ligner, der er beslægtede. Og der er nogle eksempler på ordet retlinje, lodretlinje og vandretlinje. Man kan også ved at gå længere ned se, at der er flere forskellige typer af betydninger hernede af. I matematik for eksempel, og så er der nogle andre ting hernede, hvordan man forkorter det også.